og velkommen og kom indenfor. Så har du en have her? Yes, det har jeg. Gud, hvor er hyggeligt. Ja, altså den er vi også virkelig glade for. Ja. Jeg har haft hus i mange år, og så har jeg savnet det der med at kunne åbne min terrassedør og gå ud med en kop kaffe, og så selvfølgelig alle mine blomster. Hvad er det, der ligger der? Det er gæsteværelset. Et slags hotelværelse, ikke? Ja. Ja. Så du kan have alle dine venner på besøg Ja, fra Jylland? fra Jylland, ja. Ja. Man klarer sig med en mindre lejligheder, og så Ja. have gæster Ja. derovre i hotelværelset. Ja. Det er jo helt fantastisk. Ja. Det, som ligger herover, det er så blandt viseverden, hvor vi kan låne haveredskaber, og man behøver ikke alle sammen have en græsslåmaskine, eller en hækklipper, eller whatever. Altså det der med, at tanken om, man kan låne, man kan dele, Ja. og det er også noget af det, der gjorde, at vi flyttede herud. Helt klart, og så selvfølgelig kernen derovre. Ja. Det er det store plus, ikke? Og der er jeg så heldig at bo her, fordi når man skal tage på ferie, så spørger naboen af sig selv, skal vi ikke lige vande blomsterne? Gud, hvor skønt. Ja, Er det gået godt. hurtigt med at lære naboerne at kende? Der bor også folk her i alle aldre. Ved siden af er det unge mennesker. Et par lejligheder hen er det pensionist. Og det aller sidste hernede, det er med børn. Ja. Dem herinde ved siden af, dem har vi blevet rigtig gode venner med. De har lavet aftensmad, hvor vi har fået aftensmad ved dem. Og vi er også blevet inviteret med til efterbrylluppet. Altså. Så det er jo helt utroligt. Lært nye mennesker at kende og flytte ind her? Ja. Altså det er virkelig dejligt, synes jeg. Ja. Og det er jo også noget af det, som vi ønsker. Virkelig flotte kopper, der er i det hele taget sådan meget kunstnerisk i dit hjem. Ja. Hvordan kan det være? Jeg kan godt lide sådan nogle ting, der er lidt anderledes. Jeg synes, at de her ting, det er ikke dyrekunstting, men man hver især får et eller andet ud af den. Og det, blandt andet det derovre, det kunne min kæreste Flemming ikke lige se, at der var en dame for eksempel med en kåbe på, da vi fik det så lidt tid, inden han fandt ud af det. Det skaber et meget personligt hjem. Ja, ikke? lige netop, og det kan jeg rigtig godt lide. Og så er der også noget kunst her. Ja, jamen det er jo et Brøndby-skærebræt, som ikke må bruges så meget. Der må helst ikke skæres i det, men det ligger jo fint der, og der kan godt stilles ting på det. Okay. I er vilde med fodbold? Ja, især Flemming, han har været Brøndby-fan i hele hans levetid. Og Flemming har jo sit lille blå-gule Brøndby-hjørne derovre ved hans sofa. Med puderne og blomsterne. Det er meget raffineret med blomsterne der, det har jeg ikke set før. Og så har vi også et lille... Og det er et Brøndby-lys. Ja, det er et Brøndby-lys, der blev tændt, da de vandt mesterskabet. Men hvad så? Hvordan går det med Brøndby nu? Det snakker vi ikke om. Nej. Det snakker vi ikke om. Nej. Det går jo op og ned. Jeg tror, de vandt i weekenden, så jeg tror, det går meget godt for dem. Men jeg er måske i virkeligheden nok mest Brøndby-fan, fordi at min mand er FCK-fan. Jeg bor her i Brøndby, fordi at, vi har fået en fed lejlighed i Brøndby. Men det kommer an på, hvad det er, Brøndby, vi skal snakke om. Fodbold. Fodbold. Der skulle de helst længere ned, synes jeg jo.